Hej. Velkommen her til Vild med verdensmålene. Jeg hedder Anne Vibeke, og jeg underviser i Økolejet. I dag der skal vi se lidt mere på det verdensmål, der hedder klimaindsats, verdensmål nummer 13. Det har jeg fortalt lidt om tidligere. Dengang var det drivhuseffekten, det galt. I dag skal vi se på, hvor de her drivhusgasser egentlig kommer fra. Så jeg er altså taget på jagt efter drivhusgasserne, og det er jeg taget ud i en skov for at gøre, og har tændt et bål, fordi både skov og bål har rigtig meget med udledning af drivhusgasser at gøre. Der er rigtig mange af de drivhusgasser, som vi udleder, os mennesker, der kommer fra afbrænding af forskellige ting. Det kan være afbrænding af træ, som her i bålet, eller afbrænding af olie, som i den her olielampe. Når vi brænder ting af, så sker der noget med materialet, sådan at de her drivhusgasser frigøres. Og det kan jeg vise jer ved hjælp af nogle molekylemodeller, jeg har lavet ud af mine børns legoklodser. Du har måske hørt om, at alting her i verden er bygget op af molekyler, som består af det, der kaldes grundstoffer. Lidt ligesom, at sådan nogle legoklodser, som dem vi ser her, kan være en lille bitte brik i et større byggeri. Prøv at forestille dig, at hver farve symboliserer et grundstof. Træ er hovedsageligt lavet af grundstofferne kulstof, det er de sorte, og hydrogen, som er de hvide, og oxygen, der er de røde. Det kaldes også ilt. Og det er sammensat til et molekyle, der hedder cellulose, som ser sådan nogenlunde sådan her ud. Faktisk er kul, olie, benzin, halm og andet materiale, der stammer fra planter, også primært bygget op af de her grundstoffer. Når der alligevel er forskel på kul og olie og træ og planter og sådan, så er det fordi, der er forskel på blandingsforholdet, altså helt hvor mange kulstofatomer der er i forhold til ilt og hydrogen. Så det her skal altså forestille et cellulosemolekyle, og det er det, som træ er bygget op af. Det her skal du selvfølgelig forestille dig er bitte, bitte småt inde i træstykket. Så småt, at man slet ikke kan se klodserne, selvom man bruger en lup. Og der er millioner, altså nogle molekyler her i bare et enkelt lille stykke træ. Grundstofferne sidder godt fast i molekylerne, og de er godt bundet her i træet, hvor de kan være gemt i lang, lang tid. For eksempel hvis der bliver bygget møbler ud af træet, så bliver grundstofferne jo ved med at være opbevaret heri. Når træet det brænder, så bliver de her forskellige byggeklodser skilt ad fra hinanden. Og så bliver de sat sammen på andre måder. Og den måde, de bliver sat sammen på, det vil jeg prøve at vise jer her. Kulstoffet, det sættes sammen med ilt. Til hver kulstofatom skal der være to iltatomer, og så bliver det til den drivhusgas, der hedder CO2. Vi kan lave lidt flere af dem. Der var et mere. Og så kan vi lave et atom ud af de her, hvor vi har to hydrogener og et oxygen, H2O. Det er også det, vi kalder vand, så der kommer også vanddamp, når det brænder. Så har vi faktisk en udfordring her, fordi nu har vi en masse kulstof og en masse hydrogen tilbage. Og hvis det bare skulle brænde ved hjælp af de stoffer, træet selv består af, ja, så ville det faktisk stoppe her. Så ville alt det her blive tilbage, og det ville ikke være fuldstændig brændt væk. Det svarer til, når vi kigger over på bålet herovre, at hvis der blev ved med at ligge rigtig meget tilbage af træet derovre, så er det fordi, det ikke er brændt ordentligt. Og det kan faktisk godt ske samtidig, at det ligger og bare ligesom går ud. Men der er der sådan et smart trick, som man ved, hvis man er spejder, at man lige kan tage et grydelåg og så vifte til det. Og det, der sker, når man tager noget og vifter med derovre, jeg tror lige, jeg låner det her, den tallerken herunder. Ja. At når man med et eller andet lige vifter, sådan, så kan flammerne give sig til at blusse op. Så kan I gætte, hvad det egentlig er, der sker, når jeg vifter? Hvad er det, jeg får viftet derind?
Det, der sker, når jeg vifter over ved bålet, det er, at jeg får viftet noget ilt ind i bålet. Sammen med selvfølgelig de andre gasser, som er i vores luft. Men ilten vil altså reagere med hydrogenen og danne vanddamp. Og noget andet af ilten vil reagere med kulstoffet og danne flere CO2-molekyler. Indtil at det hele er blevet brændt af, sådan at træets cellulosemolekyler er blevet til CO2 og vanddamp. Jeg laver lige de sidste færdige. Sådan. Det er da meget sjovt, at man kan lave de her molekyler bare ud af legoklodser. Så hvis du selv har nogen derhjemme, kan du også prøve at efterligne forbrændingen af træ på den her måde. Den her proces med forbrændingen, den foregår virkelig mange steder. Både når vi brænder træ af, og faktisk også når jeg skal spise den her skumfidus, så foregår der også en forbrænding nede i min mave. Men betyder det så, at jeg har et bål i maven? Nej, det gør det jo altså ikke. Det er nogle lidt andre processer, der sker nede i maven, når vi fordøjer vores mad. Men i store træk, så sker der de samme ting med molekylerne i skumfidusen, som der sker i molekylerne fra træet. Så skal man passe virkelig godt på, når man spiser skumfiduser, for de bliver meget varme. Jamen, er det så ikke håbløst at gøre noget ved klimaforandringerne, når CO2 kommer bare ved, at vi trækker vejret? Det kan vi jo ikke lade være med. Nej, det er det faktisk ikke. For at forstå det, skal vi lige se på det, der hedder fotosyntesen. Sukkeret i sådan en skumfidus her, den er lavet ud af en plante, der hedder en sukkerroe. Det er den, der er på tegningen her. Da planten voksede, lavede den fotosyntese, og det er det modsatte af en forbrænding. Det, der sker i fotosyntesen, er, at planten optager CO2 fra luften, vand fra jorden, og så bruger den solens energi til at omdanne det til et stof, der hedder glukose. Det er også en slags sukker. Og ud under den ilt til luften. Jeg kunne vise det med de molekyler, jeg har lavet tidligere. Vandmolekyler. CO2-molekyler, som kommer ind i planten, omdannes til glukosemolekylet, der meget ligner det cellulose, jeg viste jer, træet var bygget op af, og udånder iltmolekyler. Nu fortalte jeg jo, at der kommer CO2 ud, når vi forbrænder vores mad. Men hvis vi kigger på den her proces, så det, der sker, det er, at jeg optager den glukose, som planten lavede, sammen med ilt fra luften, som planten også lavede. Og jeg omdanner det til energi, sådan at jeg kan bevæge mig og holde varmen. Og ud ånder jeg CO2 og vand, vanddamp eller sved eller tis. Det vil sige, at det jeg egentlig har gjort, det er, at jeg har fået energien fra solen, sådan at jeg kan bruge den, ved at den har været gennem planten. Men mængden af CO2 i atmosfæren er den samme, som før planten optog det. Man taler om en proces er CO2-neutral. Det betyder, at når hele processen er lavet, så er der hverken mere eller mindre CO2 i luften, end der var før. Og den her proces er CO2-neutral. Men hvordan ser det så ud for den træ, vi brænder af i et bål? Jo, når træet vokser, omdannes igen CO2 og vand ved hjælp af solens energi til cellulose og ilt. Jeg lægger lige nogle pile på her.
Når vi sætter ild til træet i bålet, så er det cellulosen, der sammen med ilt fra luften bliver omdannet til CO2 og vanddamp. Og resultatet er, at vi får varme energi fra bålet. Energi ind, CO2, vand ind, energi ud, CO2, vand ud. Det er altså også en CO2-neutral proces. Vi skal altså bare huske at plante nye træer for det, vi brænder af, og så nye planter for det, som vi spiser. På den måde så vil CO2'en gå i evigt kredsløb og altså ikke blive noget problem for klimaet. Men se lige her. Den her graf viser, hvordan indholdet af CO2, eller det man kalder koncentrationen af CO2 i atmosfæren, har udviklet sig hen over de seneste 800.000 år. Og derpå der kan man jo godt se, at det er helt naturligt, at indholdet svinger, men man kan også se, at der sker en stigning lige nu, som ikke er set i de seneste 800.000 år. Og hvor kommer alt den ekstra CO2 fra? Noget af det kommer fra, at der er blevet mindre skov. Du har måske hørt om, at der bliver fældet eller afbrændt store områder af regnskov, for eksempel i Sydamerika. Og det samme det er jo sket i store dele af Europa, bare for mange år siden, hvor vi gerne ville have mere plads til byer og landbrugsjord. Dengang fjernede man også en hel masse skov. Men skovrydning forklarer ikke hele den her stigning i CO2. Det gør den her olielampe derimod. For hvor kommer den olie, jeg brænder af her, egentlig fra? Den og benzin, dieselolie og naturgas kommer fra underjordiske lager, som har ligget der i millioner af år. Når vi tager det op og brænder det af, så er det altså ekstra CO2, som ikke bliver optaget og bundet ned i jorden igen. Og det er derfor CO2'en, der er gemt nede i jorden, det der kaldes fossile brændstoffer, at det er den, der i stor stil er med til at skabe de klimaforandringer, vi ser i dag. Vidste du godt, at det også meget ofte er fossil brændstof, der bruges til at lave den elektricitet, vi tager fra stikkontakten? Altså, når jeg lader min mobiltelefon op inde i huset, som her, så bruges der måske noget kul, olie eller naturgas på kraftværket, hvor elektriciteten bliver lavet. Og derfor udleder det CO2, når vi bruger sådan en telefon. Men jeg har faktisk en anden måde at lade den op på, nemlig med den her solcelleoplader. Den har lavet energien ud af solens lys, og hvis jeg sætter denne her over i her, så kan telefonen lade op ved hjælp af elektriciteten, der er gemt i solcelleopladerens batteri. Det smarte ved sådan en er, at den overhovedet ikke udleder CO2. Der er en anden god ting ved den, og det er, at den kan også erstatte olielampen, når jeg skal have lys om aftenen, hvis jeg nu skulle sove i telt. For den har også en indbygget lommelygte med flere forskellige styrker. En af de vigtigste ting, vi kan gøre, hvis vi gerne vil mindske udledningen af CO2, det er altså at begynde at bruge CO2-neutrale energikilder. Det kunne være solceller, vindmøller eller faktisk også træ, hvis bare vi sørger for at plante nyt. Måske har du fået lyst til at sætte dig ud og lave bål. Du skal selvfølgelig lige have lov af en voksen. Men så kan du lave skumfiduser, og måske så kan du øve dig i at fortælle, hvad der sker, når vi forbrænder ting. Måske har du en god ven, der også godt kan lide bål, og som ville synes, det var sjovt at høre, hvad du har lært. Og derudover så kan man selvfølgelig bruge bålet til at lave alt muligt andet på. Snobrød eller aftensmad, pandekager, hvad man nu har lyst til. Det er bare op til jer at finde ud af, hvad I vil lave. Hygge jer med det. Hej hej.